det er Minecraft, og vi begynder fra nu af. Det er om aftenen. Det tror jeg også. Nej, det er... om natten, så vi tager lige en lille lur. Klokken 3 om natten, den er kun 12. Der er ikke engang nat endnu. Det er mig, der taler, så lige kæfte. Jeg skal sgu da lade mig i ovnen, så jeg kan få lavet nogle... Ja, så han kan få lavet noget iron. Meget, meget klogt. Og den sætter man lige der. Og så sætter man den der. Og så bliver det også. Sådan der. Ej, jeg har lavet brugt den i køn. Og noget. Og så bagefter kan jeg nemlig lige vise jer, hvordan man laver en lejr. Så kan man gå og brænde monster. Det er meget nice. Fjerner den på, og den er på svar, så det burde gerne være nogle monster, der bliver brændt. Du taler selv, du spiller selv. Ja. Vi kan lige klar til... Det er først nu, fordi jeg sparker sådan noget sjovt. Ja, du skal ikke sove. Au! Så du skal ikke sove. Kildet. Jeg gør det igen. Så får du et spark. Minus anus canus. Minus anus canus. Jeg skal bare lige have lavet. Vi får bare lidt større. Au! Lad være! Ej, vi skal stoppe. Jeg sidder faktisk og viser i YouTube, når så kommer sådan en bold. Ja. Så kommer sådan en bold. Skal jeg jo ikke med brænde. Jeg gider ikke rigtig at lave film. Hold kæft, det skal du ikke så sige. Ja, du viser de små børn. Som overhovedet ikke er små. Mange af dem. Lad nu være, Sander. Sander siger stop. Eller Alexander, som du så hedder. Så styr bøsse. I'm not gay. And you are gay. And so very much gay. Wow. Så er det sådan. Det er godt det der. Ja. Det var godt. Det var alt for godt til sandt. Jeg går i seng med min lærer. Men lærer ingenting. Jeg bliver dømt dag for dag. Min hjerne skrummer ind. Jeg skrummer ind. Så vi lige se til vores ej, det er rigtig godt. I hvert fald ikke nej. Måske skulle man bare droppe det skolen og tage på, at jeg går i seng med min lærer. Men tror I YouTube, at jeg kan blive en god sanger? Så skriv det. Jeg går i seng med min lærer. Jeg bliver dømt dag for dag. Min hjerne skummer ind. Måske skulle man bare droppe det skolen og tage for et job. Den første dag i ugen, jeg kommer en time for sent. Jeg siger forsigtigt undskyld, og jeg sætter mig diskret. Min lærer smiler fræk til mig, og tak for i går. At jeg har glemt at sætte mit hår. Mit flækkertaget træk ud i et krydseskab. Nu kommer jeg for sent igen. Jeg går i seng med min lærer. Jeg kan ikke se, hvad du laver, så det er lige meget. Men det kan jeg! Det kan ikke være værd. Jeg kan kun lide drille dig. Ja, det har jeg ikke fundet ud af. Du skal ikke være så personligt. Jeg elsker driller. Du siger spørgsmål. Alene. Han er totalt gay. Han lugter lidt omkring. Han bliver vild for dag. Ja, han skummer ind. Han bliver vild.
Ja, det skulle Knip mig, knip mig, knip mig, knip mig. Og jeg boller dig. Lækkert. Nå ja, jeg skal også lige vise jer, hvordan det var, man lavede sådan en... Ja. Så har man sådan en wow. Den gjorde. Så kan vi igen sådan en wow. Og så kan vi sætte den på hovedet. Wow. Det kan også bare sætte der. Okay. Og så kunne de gå. Lækker. Au. Shit. Skal jeg kuldekysning med? Vil du få det fedt? Nej, det gider jeg ikke. Men seriøst, det er faktisk ikke sjovt. Nej, det ved jeg ikke, mand. Hvad? Det kilder, seriøst. Du besvimer mig bare. Nej, jeg står derhjemme. Hvordan er det? Men gør mig aflevere, lad være. Du stopper. Lige nu. Du skal stoppe lige nu. Lige nu. Hallo, slap af. Slap af, Du skal stoppe. Aflæg lige nu. Jeg kan jo kun lyden der, og så vil jeg lyden der, og så Ej, så kun stop. lyden Så stop. Jeg kan ikke lide, når du gør det. Okay. Jeg synes, at jeg også virkelig gøre noget på dig. Ikke nu, hvis jeg er på den rive Gør den du så der. vise mig. Det skal vi heller ikke sidde og sige til YouTube. Nu bliver ødelagt i video. Ej, det var for sjovt. Det er for tæt på. Jeg slår dig ihjel næsten en gang. Det er bare en lille torsen. Ja, ligger du der og sov. Så sød din kylling, drøm til din mor. Nu kan jeg ikke huske mere om den så. Skal vi lige lave en lighter? Lige til. Nu først der her. Ja, sådan der. Nej. Så her. Og nu var det jeg lige skulle lave et svar. Fordi nu kommer jeg også til at vide, hvordan man laver svar. Igen. Vi skal lave 2. Det er så et svar. Creeper. Jamen, kan I se, hvordan man klarer sig om aftenen? Oh, fuck. Den tager så simpelthen bare et svar. Altså, kæmp mine venner. Kæmp. Ja, også. Det lyder dumt, gør det ikke? Sander, du skal i skole nu. Ja. Kan jeg lige vise jer, hvordan en zombie her sidder? Og en edderkop. Det er faktisk en farlig edderkop. 3 stykker af dem ned. Og det er vist også det samme som hvis ikke det er. Fuck, man. Fuck, det skal løs! Løb. Nu døde jeg så. Sander, hvorfor starter jeg ikke over ved mit hus? Fordi se. Har jeg ikke sat den i sengen? Fuck, hvor er den dumt, det gik ind i. Så ved jeg godt nok, jeg har sat den i sengen. Så jeg skal ind og sove nu. Jeg skal i fiskfarten. YouTube, jeg beklager, men jeg vil altså hellere sove, end jeg vil bekæmpe den monster. Kom nu. Fuck. De nærmer sig mit hus. Og de er lige uden for mit hus. De slår mig. Nej, det var David. I kan ikke fange mig.
Sander. Sander. Stop. Kom nu op. Det er dig nu. Nå, YouTube, nu har jeg vist jer, hvad jeg gerne vil vise, og det var, hvordan man bekæmpede monster, og jeg blev en lille bitte kylling. Så nu vil jeg sige farvel, og ja, held og lykke med at klare jer derude, hvis ikke I har en seng. Ud i det mørke, fri. Jeg vil sige det.